Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til noget mere Black Mesa. Ja, så kører vi det jo. Ret det værre død død jo. Så det er... Wow! Slap af. Slap af, Joachim. Vi bare fucking dø, altså. Boom! Boom, siger det. Wow. Hvor er han henne? Fuck, hvor er det huset der, altså. Jeg er fandme lærer det, mand. Din skø, jeg brænd. Oh, easy. Oh, det går næste der. Så jeg skal ikke her. Okay, vi er enige om, at det kan godt se ud som om, at jeg skal hoppe op her. Men det kan jeg ikke. Hvor fuck skal jeg så hen, altså? Hvorfor skal det være så kryptisk, altså? Jeg kan ikke flyve rundt. Der er ikke noget herinde. Der var en fucking dør lige der, man. Hvor er det dumt, altså. Fuck, hvor er det dumt. For helvede, du gav mig et chok, man. Check this out. Open oh, yes, motherfucker! Oh, yeah. Give me all the goods. Fedt, man. Der var du. Ja, så need to run, mister. Hello, mister. Et vand og et familie. Fuck, man. De er meget lige de to der. Blue screen of death, man. Ja. Suk min kuk. Jeg kom ud og pis. Hvad så skal jeg gøre, mand? Hvad sker der? Klar sådan noget kvind, eller hvad? Boom, motherfucker! Må jeg slappe af? Au! Au, headshot hver gang. Ah, der er strøm i hegnet. Hvad fanden? Du skyder mig ikke. Ah! Oh, fuck, man. What the fuck? Skal vi party nu, eller? Bare så lige i flere gange der. Kaboom! Hvis du bare vil skyde dem i fjeset. Nå, jeg er klar igen. Kan jeg så dø med dig til en lille sukkerkuk? Jeg elsker crossbowen, den er the shit! Nej! Nej, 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 nej! Hej! Skyd med jeres små piller! Dem håber jeg fandme ikke, der kom flere i. Ej! Hvad er det her? Fuck, det er klamt! Stop med det klam musik. Jeg kan godt fandme ikke komme igennem. Åh, oh, godt, mand. Jeg kan godt fandme lære det, mand. Dine luder. Nej, du kommer igennem! Åh, oh, fuck. Yes! Nej, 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 nej. Dø, din svin, mand. Er det mere, vi skal smadre? Er det mere, det er, vi skal smadre? Yeah! Man, boom! Fuck, den der bil der, den klarede bare et fucking direct hit af den der mortar der. Det skulle godt klare. Færre, mand! Lad være! Fuck! Det er dumt!
Fuck, man! Hvad skal ud shit her, altså? Forget about free, man! Ej, hvad nu? Hvad nu? Whoa! Not only are we way behind enemy lines, we just missed the last flight out of here. Well, let's knock it on! I sure hope you brought some backup Poindexter, because we're gonna need it. Nå vel, hvad du siger? Let's get the hell out of here. Det er jeg fandme enig i, altså. Skal jeg tænde på noget her? Ja. Kom, kom, kom tilbage, tilbage, tilbage. Ja. Jeg lukker bare der. Så. Må du bare dø der. Hvad fuck er det for noget? Nej! Nej, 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 nej! Fuck, hvor er det klamt. Dø med jer. Tak. Åh! Oh, fuck, helvede din lille lort, mand. Åh! Der er en, der står der. Case opening! Åh! Ah! Hvad var det, mand? Hvad var det? Drukne dig selv, mand. Hop ned i vandet. Sådan der. Der er bare epic battle. Hvad er sprunget derovre, mand? Det er bare solen, måske. Wow. Ja, bare. Wow. Wow, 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 wow. Easy. Easy. Easy now, boys. Der er bare sprunget over det hele, altså. Wow! Wow, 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 wow. Bare dyk. Du er ikke lege mere. BOOM! Du er fucking ikke lege mere, din lege. Jeg skyder dig i flækken. Poster dig i sækken, bada bing, bada bum. Dyk mere, dit svin. Case opening! Hej, Benny One, og velkommen til den her case opening. Hvor er det på med? Ej, er du fucking... Hvordan sker? Nej, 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 nej! Nej, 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 hvad sker der? Don't go in the water! Not good for you, mister! Fuck er det her, mand? Fuck, mand, det er en nuclear reactor eller sådan noget. Hello, Mr. Murder, it's very fun to shoot ya. Woo! I can do this. Vi er i lampe nu. Jeg siger, der er case-åbningen lige ud. Og her bag. Så kan det være lampe-core. Så der bare gæver mig hen. Så kan det være, at der ikke sker så meget. Nogen, der printer noget, eller hvad? Det er snot. I don't like the snot. Not kind. We don't like the snot around here. Det ser ikke rart ud. Nej, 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 nej. Please, Mr. Ninja, go away. You are not alive. Go away, man. Please. Please go away. Let's all go away, please. Go away. Oh! Det går så fucking hurtigt, altså. I slap af, altså, når jeg hopper rundt og frem og tilbage, altså. Kom, sgu ned. Der er du. Det er en lille skøge. Der er den, der kommet fra. Hvor er det? Hvad er det her, altså? Hvad kommer jeg så ned til? Ja, nå, tror jeg, vi skal til at stoppe her. Jeg håber, at nyt episode, hvis I har, så husk at like. Vi ses meget snart. Hej, hej.